Liv eller død er tilbage på TV2. William Shatner præsenterer igen dramaer fra virkeligheden. Enten optaget, mens de skete, eller rekonstrueret i mange tilfælde med de involverede personer selv som aktører. Se programmet om det arbejde, der udføres for at hjælpe mennesker i nød. Liv eller død, nu lørdag 19.30 her på TV2. Han køber en elskerinde i overensstemmelse med spillereglerne i Los Angeles rigmands elite. Men den kønne servitrice bliver ikke kun hans elskerinde, også hans fortrolige, og kommer på sporet af en hemmelighed, som det kan være livsfarligt at kende. Your lady friend know about the girl who went off the balcony? I happen to think she was murdered. Jason Robards og Rebecca De Mornay. You said you didn't leave a trace. You bled all over the couch, stupid. I historien om kvinden, som vidste for meget. Lørdag og søndag aften her på TV2. I næste uge på TV2, Arnold Schwarzenegger som dræber robotten Terminator. I'll be back. Og her skal vi så se på TV2's program og store bededag. Først et program fra Europas eneste urskov, der ligger i det nordøstlige Polen. Her lever Europas sidste flok af vilde bisonokser, og besynderligt nok skyldes det blandt andet en af nazismens topfigurer, at de har overlevet. Om kampen for den polske bison 1505. Klokken 16 for børnene Super Mario Brødrenes eventyr, og 16.15 Bille August-filmen Tro, Håb og Kærlighed. Sidste afsnit om helten over alle helte, Superman, kommer 18.05. Lykkehjulet 18.30, Storbededags nyheder klokken 19, og regionale programmer 19.30. Fra klokken 20 forårets sidste udgave af Elevatoren. En ung mand blev for 4 år siden fundet død i Limfjorden ved Aalborg, men hvem var han? Det har man aldrig fundet ud af. Nu håber politiet, at Elevatoren seere kan hjælpe. Musikalsk underholdning er der naturligvis med Cotton Move og Thomas Helmig. Og Store Bededag er en rigtig afskedsdag, så 21.20 får de også sidste del af serien om Top Cops, der blandt andet byder på en jagt på kvindelige kokainkurier. På grund af helligdagen er der ikke sene nyheder, så Elevatorens anden del begynder allerede kl. 22, og det bliver på mange forskellige måder et mandeprogram. Claus Riskær kommer på besøg. Det gør også eksempler på en overset gruppe, mænd der får bank af deres koner. Og så kommer også Danmarks stærkeste mand og forsøger at slå sin egen rekord, der går ud på at løfte flere end 332 øl i én finger. Musikken i anden afdeling er så til gengæld ikke med mænd, men derimod med Nana og Misbehaven. Og når Elevatoren har pakket sammen til sommerferien, begynder midnatsfilmen. En journalist, en politiker, en prostitueret, en skandale. Journalisten skygges. Lå der andet og mere bag skandalen, end journalisten var klar over. Hvorfor er sandheden så farlig, at der begås mord for at skjule den? Shit. Jesus Christ. I know what happened. Den politiske thriller for rigets sikkerhed. Midnatsfilm på TV2, fredag store bededag 23.05. Og filmen varer indtil vi slutter med at se på lørdagens programmer, og det bliver 20 minutter i et. Og her nærmer klokken sig så stærkt et. Vi ønsker en god stor bededag, siger tak for i dag og på gensyn.